I finansloven strammer regeringen yderligere nettet om de ledige. Det er jo ren galimatias. Et prisloft fjerner fra 2011 muligheden for at vælge en række opkvalificerende kurser, der er direkte målrettet arbejdsmarkedet. Vores erfaring er, at de her kurser de leder direkte hen i nyt job for de ledige. Og vi har et helt konkret eksempel fra Nordjylland, hvor en række metalarbejdere er kommet i job efter at have deltaget i et kursus, som koster bare 5.000 kroner om ugen. Og det er jo det, man med finansloven nu afskærer dem fra at kunne deltage i. Hej Uffe. Prisloftet vil fastholde de ledige på dagpenge længere end nødvendigt, mener Allan Lyksø Madsen. Problemet med prisloftet det er, at regeringen de afskærer ledige fra at deltage i uddannelse, som koster mere end 3.500 kroner om ugen. Og vi ved jo, at arbejdsgiverne de skriger efter kvalificeret arbejdskraft. Så det, man reelt siger, det er, at det er prisen, der afgør, om du kan komme på kursus. Det er ikke beskæftigelsesmuligheden.